Goddag alle sammen, og velkommen til De Fire Riddere. Det er sidste afsnit, det er episode 5. Af specifikke grunde, så bliver det her det sidste afsnit. Så, Flemming, podkasse. Gør det kort. Bumpakke. Ja. Arh, ikke helt. Jeg var vel ikke 20. Ej. Så. Er vi klar? Ja. Nå, der var kraftigt med en kniv nede i jer også. Nå, pyt med det. Luk øjnene. Okay. Open mousetrap. Ej. Så snakker du. Musefælder. Lækkert. Fedt. Oh my god. Du siger, jeg er bare så anspændt, du. Ej, ikke rundt øjnene. Over fingeren. Og 3, 2, 1. Ah, for satan! Den går lige ind i. Så er det jeres tur, venner her. Kom, prøv nu. Fisk, den er godt nok svag. Ja, det synes jeg også. Jeg vil have din. Vi vil have din. Altså, den skulle brække nakken på en mus, og den har ikke brækket noget på dig nu, så... Fuck! Du udløste lige min. Hva? Du udløste den lige. Seriøst? Ja, du kaster den der på. shit. Og den fløj bare afsted, den der. Ja, fedt. Ja, kom nu! For helvede, hvor er I kigelig. Du er syg. 3, 2, 1. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Kom nu. Jeg har lige gjort det to gange, der skal ingen ski. Okay, her. Ja, ja. Tryk! Fuck, det gør alligevel naller. Helvede. Jamen, det giver et lille klask, ikke om, men så slemt er det heller ikke, vel? Og det gør faktisk alligevel rimelig naller. Ja, ja. Fuck. Ja. Ramte knoren, eller hvad? Ej, den ramte godt. Den første gjorde faktisk ikke sundt. Ricky. Det er kun rundt 1, det her jo. Fuck, man. Ej, rundt 2. Nej. Hvor det fanden... Ej, hvis... Så bare sørg for at lukke munden, så den ikke rammer tænderne. Det tror jeg ikke er så behageligt. Hva? Au. Åh, tøj! Slå den i en overlæb, eller hvad? Ja, den gav mig et dask, og så fløj næste. Er der ikke et eller andet? Tågen? Nej, mand. Eller munden? Det giver ikke point. Nej, munden det kommer. Ved I ikke med, eller hvad? Det er jo helt fordi at så er sejren erklæret min! Du skal egentlig bare tage den med tågen, så har du vundet hele serien. Nej, så står vi lige jo. Nej. Jo, fordi jeg har 1 point bagud ham. Okay. Jamen, altså han har jo klart begge. Jeg er på 7 nu, og her på 6, og du på 2. Ja. Så du giver sejren til Nikolaj? Du siger, at du giver sejren til Donkey, eller? Giver du sejren til mig? Ja. Yeah. Hvad satte han? The end of an era. Officielle pointtal. 7, 6 og 2. For fuck's sake. det gjorde faktisk mere ondt. Det var godt, det der. Skål med det her. Jeg vil gerne have et halvt point for det der. Så for, okay, 2,5 så. Så er jeg faktisk foran Morten. Slagteren? Ja, så får jeg slagteren. Godmiddag. Skål. Skål. Tak for æren. Ja, anden får jeg. Han er ikke dø, men han får alligevel den her. Ja, så. Skål for slagter. Skål, slagter. Vi ses. Tak for den her gang.